Okay. Nu ser alt ud til at køre. Lyd, game, stream, alt kører smooth. Smooth. Det ligner min Minecraft-by, det her. Hej, hej Kyo. Complete. Ej! Ej! Okay. Der vil vi ikke ind lige nu. Jeg kunne godt, hvis jeg havde lyst. Men... jeg går heller en anden vej. No game can control me. Den lige minder mig lidt om Sekiro, den her by her. Eller Sekiro. Sekiro. A Unite wants to be a friend. Åh, oh, jeg er logget ind på Dexys fucking Fortnite account på min telefon. Bad. Ah! Okay, we cannot wait. Su! Oh, bow! Boom! Headshot! Hvad med den her? Oh! Den spiste mig, den der jo. Who are you? The wolf spirit. Ah! There's another one. Er der en tredje? Åh, der er en chest! Men jeg kan ikke åbne chesten endnu. Ah! Der er en tredje. Er der en fjerde? Nah. Puzzles too difficult, man. Boom! And we saved the world. The end. Hat card discovered. Hat card? Kan vi få hatte? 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 Create karma by defeating corrupted enemies, restoring the environment and finding fruit for your rot to eat. Så hvis vi... gør gode gerninger. Hvis vi gør gode gerninger, så får vi karma. From the upgrade menu, use karma to unlock new abilities. Kina can improve her base skills and infuse her abilities with rot to create powerful attacks. Yes, I already did this. I'm sorry if I was not supposed to. Entschuldigung. Sumimasen. Bait. Fucking baited. What about this? Det ligner bare som om der er noget der gemmer sig derinde. Hvem gemmer sig her, baby? Yay! Cursed chest! Oh man, no hit, run dead. Hej Zenlay, hvad så med den?
indtil videre, combat ikke skidesvært. The last famous words, though. Okay, hvad så? Åbnet den, eller kan jeg åbne den nu? Fedt spil, indtil videre. Super flot spil. Sødt spil. Lidt humoristisk spil. For eksempel, da vi svømmede rundt. Der svømmede de der på ryggen, sådan bare flød med deres tykke mave op. That was pretty fun. Kan jeg godt, man kunne spatte rotsene? Spatte? Det der er sikkert noget, vi kan bruge senere. Hvad betyder at spatte rotsene? Splatte rotsene. Du er også et forfærdeligt menneske. That doesn't make sense. Alright, lad os få åbnet den der chest. Og så tror jeg bare, vi skal lige ud der. Det minder om pigments. Ja. Hot! New rod hat available. Rod hat. Rod hat. Hvor kan jeg sætte rod hats på? Det er måske in the hat card. Hvad er det der? New rod hat available. Nice. Det er nok her. The shop. Ooh, let's go! Og det bruger man coins på. Og så kan man equip dem. Du har skåret fuckfingeren. Yikes. Fedt at guldbommen til Worlds. Ja, det må man sige. Det er fandme sygt. Is Tara this way? The barrier is blocking the path. Maybe Zaju can help. He's usually at the Masked Shrine. You'll know when you see the sacred trees. Alright. Help Taro investigate the Masked Shrine. I will investigate the shrine. Jeg tror, hvis jeg hopper ned i det her vand, så dør jeg. Look at all them chickens. Han har altid været en maskine. Det er bare nu, han er blevet endelig blevet set. You know. Opdaget. The rot seem quite fond of you. They're usually timid. Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Hello, spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine. Our village is bound to the shrine's energy, but that power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro. I'm not surprised that Benny and Saya found you. They are clever children and would do anything for their brother. Is Taro there? He's a badass. We have always crafted wooden masks
to honor those who have passed on. Placed here, the masks slowly turn to dust, aiding the spirit's journey into the next life. My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next. So you know what happens to spirits unable to move on. Take Taro's mask. It is bound to his spirit and will help you fulfill your promise to the children. Er Taro død? Muligvis. Look after Benny and Saya. Their brother's fate will be difficult for them to understand. Oh, okay, so he is dead. Wear spirit masks. Look through the spirit mask to find your way. Open spirit barriers and reveal objects of importance in the environment. Spirit masks are helpful for finding rot hidden in the world. Hej, Anne-Sophie. Lidt af det fish, jo. Jeg må indrømme, jeg fulgte ikke nok med i LoL dengang. Jeg kender, jeg ved, hvem det fish er, men jeg kender intet hans arbejde, to be honest. Use Taro's mask to open the spirit, Benny and Saya. Ah, okay, så vi har fået keyen til alle de gates, hvor der er den der fox mask der. Den der fox mask der. Han er den største danske caster. Lad os sige, inden for League of Legends. Sure. Altså, igen, jeg kender godt... Jeg ved, hvem han er. Jeg ved, hvem han er. Jeg har arbejdet med ham. Kortvejet. I Astralis. Men jeg kender ikke til hans historie og alt det der. Det er det, jeg mener. Så det er en påstemme om, at Guldborg og ham er sådan... Ligesom han var. Siger mig intet. Det er det, jeg mener. Jeg tror stadig, jeg vil sige, at Blume er den største danske caster. In the world. Okay. Nej, kunne vi gå op ad den trap der? På dansk er det nok jern. Ja. Ja. Hvis vi siger en person, der kun rammer det danske publikum, så er jern helt 100. Number one. Oh! Another one! Let's go! Ej, skal vi bare komme videre? What is up, my dudes? Doctor got us. That's why we have made solo queue. Follow it. Maybe it will lead us to Taro. Duckling er nok det tætteste vi kommer på en yngre Guldborg. Også derfor at Guldborg har taget ham meget sådan under vingen, tror jeg. Paris. Ja, men han ser også yngre ud, end han er. Så i gamle dage var han rigtig ung. Nu er han 18 år gammel, tror jeg. Ligner ind på 14, tror jeg. Han plejede at være meget ung. Nej, er det her eller anden baghave? What is this? Ja, vi har haft Guldborg... Er basically også... Lidt efter LCD startede. Hos Flames, ikke? Jeg har Guldborg siden 17, tror jeg.
Nå, jeg missede bare nogle ting her, baby. Vi har allerede været her. Okay, Kina. Let's continue our journey. De der barrels kunne godt åbne sådan og fjerne låget, når man havde åbnet dem, fordi jeg tror hele tiden, at det er nogle nye barrels. Jeg kunne høre et eller andet. Det kunne jeg høre. Der! Det her, det er sådan en, de kan rykke. Det er det, man kalder en genvej. Så vil jeg nu, hva'? Så tæt på stor slag. Ready? Nice. Hey. What is this? What is this bag? You found spirit mail. You got mail. You found something that belonged to a villager. Return it to their house in the village. The location is marked on your map. Pogged. You sure? Også kendt dig nok siden 15-16, I guess. Ja, det passer nok meget godt. Jeg ved ikke, om det var den her profil, du har været på hele tiden. Men ja, så kan du jo bare køre sådan en follow-age-ting. Follow-age? Bakke det? Get fucked, my dudes. No hit run. Spoiled. Så kan der gro crops igen her. Så kan vi igen få lidt harvest. Boom! 4-6 måneder, ja, det må man sige det. Det flyver sgu. Min næse er blevet 5 år. Ja, min næse er 3. 2, 3, 3. Who's this little cute guy? I guess vi har ikke nok hatte til alle nu. Jeg har kun købt 8 hatte. Og vi har 9 nu. So there is a hatless one. Der er 2 hatless ones. Ej, hvor er de søde! Why are they so cute? Oh, hey. Var der mere? Nej. Min næse, ej, er der også dejlig. Yellow mushrooms! New hat. Men hun er måske blevet lidt en forkælet mayong. Vi venter lige til de har spist. Hvor gammel er du selv sådan? Hey! Alright, let's keep moving. 31. Okay. Nu kører jeg på Camillas alder, så.
Jeg er 29. Jeg er 29. Fordi jeg er 30 til januar. Januar. The big 3-0. Nu er det godt, når mig dudes. Det her ligner også en genvej, hva'? Here, but we can't get past. There's more of that nasty stuff blocking the path. Can you get rid of it so we can get through? Can you get rid of it so we can get through? Spis noget mere råbrød. I know. Oh! Heal yourself. The rot can purify special flowers to restore Kina's health. Send your rod onto them by pressing X. Outside of combat, Kina's health restores automatically. Jeg vil sige, man har brug for healing. Kun hvis man bliver ramt. Så jeg forstår ikke, hvorfor spillet overhovedet giver mig den guide. Shush, chat. Skadouche! Åh, det er en flot lille malkebøtte. Måske er det ikke en malkebøtte. It's a forest tier. Kill it! The forest tier temporarily restores the rot to their original form. Use R to move the cloud. In this form, the rot can attack enemies, destroy barriers, and clear corruption. Wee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 
RB spin. Hey. Okay. Skal vi noget med det? Sådan lige nu? Lige nu og her? Ah, vi skal nok fjerne alt det her, hva'? Nice. I think that's it. De sidste 10 år går stærkt for dig. I hvert fald de sidste 5. I hvert fald de sidste 5. Det har været flames år. Det er... Jeg vil sige, det er gået stærkt, men det føles også som, at jeg aldrig har lavet noget før. Altså, det føles som, at jeg har været i flames i sådan noget 10 år. Mindst. Over here, Kena. There is something in the ground. I bet a forest here can grow here. There must be something nearby. Let's look around. Skal jeg hente en forest her, tror jeg? Sådan der. Hej, Benjamin. Hey, the little rock guys did it. They made it. The little rock guys did it. Hey, ærligt talt, det der slam der, det virker bedre på alle parametre.
Så jeg ved ikke, hvorfor jeg nogensinde skulle gøre andet. Nice. We continue. Doo-doo-doo. Ba-dum. Bam. Okay, nice. Er der andet? Der gemmer sig sikkert noget i vandfaldet! Ikke noget i vandfaldet. Måske i vandfaldet! Okay, no way. You have to check. Efter Super Mario 64, så skal man tjekke vandfaldet. Spoilers, by the way. Jeg tror ikke, det var sådan her, man skulle have kommet ham. I guess it works. Hej, Kriger Mikkel! Poggies! God aften, min polske dansker. Tak for de 16 måneder, Chris Mikkel. Means a lot. Warp? Hvor skal vi warp hen? Det er fast travel. Fast travel. Hvad er det her? Det er Kina. Bridge of Spirits. Det er sådan et action RPG. Rigtig, rigtig flot spil. Ja. There's more poison ahead. We'll just wait here. Jeez, you're so scared. Look at them. Okay. Det er derfor, jeg kalder det Pixar the game. En spawner down. Hvor er ellers nogen? Au. Motherfuck. Shit. Holy. Holy! Oh! The heck! Oh, okay! Ikke tage fat i dem der! Det er en dårlig idé. Lad os lige se, hvad er der noget healing? Oh, et eller andet sted! Det der ligner healing. Alright, let's go. Bring it on, big guy! Ah, fuck. Jeg prøver at parry. Yikes. Det virker for, at det er en stav, man kan ikke kaste spells. Jeg ved ikke, om du har hørt det, men troldmænd var ikke rigtige. Fireballs findes ikke. Zero deaths, by the way. Zero deaths.
Boom. Jeg tror umiddelbart ikke, det er et spil, hvor vi behøver at counter deaths i hvert fald. Hvad så, big guy? You know what? Fuck you. Heal me, Rudge! Oh! Get parried, son! Lul! Taber! Spiller du det der på en Nintendo Switch? Nej, det er det er PC. Det er på Epic. Så nej, jeg har stadig ikke docken hjem. Ej, så godt så godt ser en Nintendo Switch sgu ikke ud. Men du har ret i, det ligner lidt en Nintendo-spil. De der små svampe er faktisk ikke svampe. Det er bare fordi, jeg har unlocket svampehatte til dem. De er mega cute. De er så cute. Did you see what she did to that monster? I told you she could help us. Great work, Kena. Let's keep going. We're getting close. Getting close. Alright, lad os go look for secrets. Det her ligner bare... Det ligner bare en secret, ikke? Alright, lad os prøve at se den her vej. Kunne næsten godt ligne den rigtige vej. Men det her ligner også den rigtige vej. Det her ligner ikke den rigtige vej. Prøv at se, det er dem her. Det er dem her. Vi unlocker en til. Oh, let's go! Vi har 11 af dem nu. 11 rods. Så du kan se, jeg har kun købt 8 hatte. Så jeg har...